инатсартулериаасиа аллангортинниарнеқар тассани инат утиллу илерситсигу таани тагалмариа яаликкасусуарфи массаккит аннерсарниарлигит 1.500 kilometer adskiller Qaanaaq fra Nuuk, så hvordan sikrer man, at Inatsisartut også arbejder for Qaanaaq-borgernes ve og vel? Det kunne man gøre ved at tildele området sin egen valgkreds og sikre det repræsentation her i parlamentet i hovedstaden. Men et valgkredssystem vil også have afgørende indflydelse på, hvem der vinder magten her i landet, og er det rimeligt? Det skal vi diskutere i aften. Velkommen til Isummas Safik. Koalitionspartiet Siumut ønsker at genindføre valgkredse her i landet. Det skal sikre, at Inatsisartut får repræsentation fra alle egne af landet, lyder begrundelsen. Nu kan jeg byde velkommen til dig, Birger Poppel, samfundsforsker ved Isummas Safik. Allerførst, kort fortalt, hvad er det så en valgkreds, den gør? For det første, så skal man sige, at en valgkreds er et geografisk område. Det kan være et stort eller en lille. I øjeblikket er hele Grønland en valgkreds. Og det en valgkreds gør, det er, at den tildeler et antal mandater, og dermed sikrer, at et antal personer bliver valgt ind i Inatsisartut. Og diskussionen om valgkreds, den er jo ikke ny på den måde her i Grønland. Faktisk var landet delt op i 8 valgkredse indtil 1998, hvor man det daværende landsting afskaffede valgkredsen og gjorde det til en stor valgkreds. Kan du fortælle os, hvad var begrundelsen for at afskaffe systemet? Begrundelsen for at afskaffe systemet dengang, det var, at det var en overvejende fornemmelse, at der blev foreslået en lang række lokalt baserede forslag, som mest var for at sikre politikernes genvalg, for nu at sige det enkelt. Og man ønskede, at det skulle være, at vores nationale parlament i Inatsisartut skulle træffe beslutninger på baggrund af overordnede diskussioner, og ikke på baggrund af lokale diskussioner. Så man følte, at lokalpolitik blev hele tiden blandet ind i landspolitikken? Ja. Og hvis det må være tilladt at komme med en nordatlantisk parallel, så kan man sige, at det var præcis den samme diskussion, færingerne havde, da de i 2007-2008 besluttede sig for at gøre Færøerne til en valgkreds. Og det, som jeg fornemmer på diskussionen på Færøerne nu, det er en holdning, der siger, at der har aldrig været diskuteret så meget lokalpolitik, som efter man fik en valgkreds. Mere for at sige, at det altså ikke nødvendigvis er en løsning på problemet. Hvis vi så hopper tilbage til Grønland, hvad kan man sige noget om, hvad ændringen den så har betydet for repræsentationen i Inatsisartut? Det du kan sige, det er, at hvis du går helt tilbage til hjemmestyrets indførelse i 79, det første valg vi havde, der havde vi netop de 8 valgkredse, og vi havde, for at følge op på din indledning, en sikring af de mindre steder. Det var sådan, at både Uummannaq, Upernavik, Qaanaaq, Ittoqqortoormiit og Tasiilaq var en valgkreds hver, så de var sikret et mandat. Det, som den fordeling betød, det var, at af de 4 partier, der stillede op, der fik Siumut godt 46% af stemmerne, og med knap halvdelen af stemmerne fik de 13 ud af 21 mandater i Inatsisartut. Atassut fik knap 42% af stemmerne og fik de resterende 8. Og de 2 partier, Sulisartut Partsiat og Inuit Ataqatigiit, som fik 11% af stemmerne til sammen, fik ikke noget mandat. Så man kan sige, at med den måde, man havde skruet det sammen på det tidspunkt, med det antal valgkredse og den måde, man fordelte tillægsmandaterne på, der blev det altså en fordeling, som tilgodeså de største partier. Og det er nok, hvis man skal tage en erkendelse frem rundt omkring fra i verden, så er det nok, at den måde med at dele op i mange valgkredse, det favoriserer de store partier. Og hvis vi lige kan dvæle lidt ved det, fordi det der jo sker, det er, at når man siger, at en bestemt kreds skal have de her mandater, så er det ligesom om, at de stemmer, de kommer til at få større indflydelse, eller hvordan, og du fortæller om det resultat. Ja, det du kan sige, det er, at i de små steder, ja, der skal et parti bare have 51% af de stemmer, der bliver afgivet. Og det kan være, hvis vi ser på erfaring herfra, så kan det være
være måske 1000 stemmer højst, hvor du samlet og andre steder skal betale, så at sige, 3.000-4.000 stemmer for at få et mandat. Så der vil være meget stor forskel. Og det, der er, som skal afvejes, det er så at sikre den der geografiske repræsentation, sikre, at alle føler sig på en eller anden måde dækket ind. Men det gælder jo også på den anden side, fordi hvis vi siger, hvad er omkostningen så ved at have de mange valgkredse? Ja, det kan være, at de små partier enten ikke kommer ind, eller kommer ind med meget tynd. Og det vil sige, at den politiske spændvidde og politiske bredde, som en valgkreds sikrer, den kan man risikere at miste ved at få de mange valgkredse. Okay. Hvis vi så lige går ind i det, hvordan det ser ud i dag med én valgkreds. Hvordan er repræsentationen så? Kan man sige, ja, der mangler faktisk repræsentation fra nogle steder i landet? Vi har jo den lidt uforudsigelige situation, at vi faktisk har 4, som har deres rod i Østgrønland, ud af Inatsisartuts 31 medlemmer. Og det kan man sige, det var der ikke nogen, der kunne have forudset, når man gjorde det til en valgkreds. Til gengæld har vi en situation, hvor Qaanaaq-området ikke har nogen fra det område, der sidder i Inatsisartut. Og der kan man sige, at det kunne jeg forestille mig, at man kunne føle som et savn, ligesom andre steder, som ikke har repræsentation, kunne føle det som et savn. Og det, der så er spørgsmålet, som forhåbentlig kommer ind i diskussionen, det er, for det er naturligvis vigtigt, at hele vores land føler sig repræsenteret og dækket ind. Det er, om der er måder, som ikke nødvendigvis går på valgkredsinddelingen, som kunne sikre en større grad af inklusion, som okay. Men er der andre måder end at sige, I får en valgkreds, og så sikrer vi jer et mandat? Altså, hvad for nogle andre måder kan man forestille sig? Ja, du kan så sikre det eller bidrage til det i den løbende kommunale politik, som der også er tendenser til i øjeblikket. Nu delte man Græsudsup Kommune op i 2, og jeg har forstået, at man vil lægge flere opgaver ud, og det vil sige få mennesker med i højere grad i den daglige forvaltning. Så det er så en måde, så kan du selvfølgelig sige, at det har så ikke noget med valgkredsinddelingen at gøre, det har det heller ikke. Men jeg kunne godt forestille mig, at man i den måde, Inatsisartut arbejdede på, måske i højere grad inddrog lokalbefolkninger, og det kan gøres på mange forskellige måder. Det kan gøres i forbindelse med egentlig høringsprocedurer, som man har for eksempel i forbindelse med storskalaprojekter og mineprojekter, og det kan gøres på andre måder også. Mere for at sige, at det er altså ikke den eneste at fordele rundt på valgkredse og valgkredsstørrelser. Okay. Så når vi har med valgkredser at gøre, så er det et spørgsmål, om man vil have repræsentation fra alle egne, eller om man vil have en bred vifte af partier? Ja, det kan du sige, fordi hvis du nu tog den ene yderlighed og sagde, at nu laver vi 31 valgkredse, en for hvert mandat, så vil du kun behøve 51% af stemmerne i en valgkreds for at få et mandat ind. Og det kunne betyde, at det var de største partier, der fik gavn af det. Omvendt kan du sige, så har vi en situation nu, hvor vi har ikke alle de partier, der opstiller, der bliver valgt ind, men de fleste af dem, der stiller op, bliver valgt ind og får dermed en chance for at præge debatten, både i en valgkamp og i Inatsisartut. Og så har vælgerne så en bedre mulighed for næste gang at vurdere dem. Og det kan man betragte som en styrke, fordi så netop får du den politiske bredde i højere grad. Så man får flere forskellige politikere ind? Det kan man sige, og flere forskellige synspunkter repræsenteret. Og der kan du sige, at hvis de debatter, som Inatsisartut fører, så når ud omkring, så kan det jo godt være, at der sidder mange mennesker rundt omkring, som mere vil forbinde sig med en idé, et synspunkt, et standpunkt, end de præcis synes, at det skal være en af deres egne, fordi måske er de selv i mindretal i den valgkreds, som de bor i. I forhold til, hvis politikerne så diskuterer sig frem til, at der skal gøres noget ved det her, hvad er så vigtigt at holde sig for øje, hvis man vil genindføre et valgkredssystem? Ja, det, der er vigtigt at have sig for øje, det er, at der er altså de forskellige synspunkter, man afbalancerer. Og så er der også, det har vi snakket forholdsvis lidt om, det der ofte er argumentet, nemlig
om lokalpolitikken kommer for meget ind. Nogle vil måske endda synes, den kommer for lidt ind. Så du vil sige, at du skal have alle de forskellige varianter med. Og jeg kan se i Siumuts forslag, der lægger man vægt på den demokratiske tilgang. Og så må vi så ind og diskutere, hvad er demokrati i den her forbindelse. Og så en vigtig ting, at man inddrager erfaringer, og det kan vi gøre i første omgang for de lande, der ligger i nærheden, at sige, hvad har man gjort der? For eksempel færingerne, hvad har de erfaringer? Og så har man også for nogle folk ind, fordi noget af det her vil for de fleste mennesker virke forfærdeligt kedsommeligt, når man taler om beregningsmetoder og mandatfordelinger, men den valgmatematik, som man kan kalde det, er faktisk det, der kan være afgørende for, hvilken politik, der bliver ført i sidste ende. Så man skal altså ind og have fat i nogen, som kan den der valgmatematik, og være med til at regne en masse eksempler igennem, og så lægge dem op og så sige til politikerne, set i forhold til for eksempel 2014-valget, så kunne der komme en række forskellige andre. Hvad synes man, at det havde været rimeligt i forhold til de overordnede målsætninger, som... Hvis du så kigger på det eksempel, som Siumut har lagt ved deres forslag til debatten, vil det så, sådan i overordnede linjer, hvad vil det så betyde? Altså, jeg har prøvet at regne lidt på det. Nu er det ikke helt til at regne det hele igennem. Det vil kræve en meget større gennemgang. Og så er der i Siumuts forslag er der 22 kredsmandater, og så er der 9 mandater, der derudover skal fordeles. Men det, som min umiddelbare fornemmelse er, det er, at de store partier vil i hvert fald ikke tabe på det. Okay, så vi er inde i det samme problem her med, at de store partier vil få gavn af en ændring, de små partier vil lide under det. Ja. Men til gengæld vil man så få repræsentation udefra. Det kan man sige, og der er så en krølle på, som man måske også skal have med, fordi man kan sige, hvem er så lokal, hvem repræsenterer det lokale område? Fordi med de lange samlinger, vi har, der er der flere af vores inatsisartut-politikere, som har valgt at flytte til byen for at sige, at det er det, der gør arbejdet lettest. Og det har jeg stor forståelse for. Men så kan man så sige, hvem er så lokale? Er det så der, hvor man kommer fra, eller er det der, hvor man er? Det kan i sig selv give noget turbulent og nogle skæve diskussioner, som ikke har så meget med politik at gøre i det sidste ende. Okay, med den krølle, tak for det, Birger Poppel, samfundsforsker ved Elisabeth. Og tak for, at I måtte være med. Og nu skal vi høre, hvad politikerne de siger til forslaget. Som tidligere nævnt, så er det Siumuts Inatsisartut-gruppe, der rejser debatten. En lovændring skal sikre repræsentation fra alle egne af landet af hensyn til demokratiet, er begrundelsen, som gruppen nævner i sit oplæg. Og Naalakkersuisut skal hurtigst muligt påbegynde en ændring af loven. Og så kan jeg byde velkommen til politikerne. Betty Høegh fra Siumut, Randi Vestergaard Evaldsen fra Demokraterne, og lige om lidt har vi også Bent B. Christiansen med fra Inuit Ataqatigiit. Velkommen til jer. Betty Høegh, lad mig starte hos dig. Det er din gruppe, som har stillet det her forslag. Vi hørte her Birger Poppel forklare, at det her det vil være en fordel for de store partier. Hvad er det for nogle begrundelser, som I har for at stille det her forslag? Ja, for det her begrundelser, det starter med koalitionsaftalen. Der står der på side 5, at vi skal sikre, at der er demokratisk valg hele kysten rundt. Og det er derfra, vi tager. Og så finkæmmer vi, hvordan vi så sikrer, at der er alle distrikter repræsenteret i Inatsisartut. Og der kan vi så for eksempel se, at Qaanaaq og Illoqqortoormiut for eksempel, det er ikke repræsenteret i den nuværende Inatsisartut. Og det er der, vi gerne vil sikre og foreslå en fordeling, som vi også kan se på tallene her. Ja. I har jo netop lavet et eksempel til en fordeling, skriver I. Men som vi hørte Birger Poppel forklare, så er det her jo noget, som vil favorisere de store partier, og måske især Siumut, fordi at de står stærkt ude på kysten. Historisk set har I hentet rigtig mange stemmer derude. Så man kunne jo også få den tanke, at det her i virkeligheden handler om at sikre valg til flere Siumut-kandidater. Er det det, det handler om?
Er der nogle af partierne, som sikrer sig stemmer fra kysten, så er det Siumut og Inuit Ataqatigiit, de store partier, der hvor vi er repræsenteret. Men der hvor vi mangler, når vi snakker om demokrati, det er, at vi mangler yderdistrikterne, at de bliver sikret. Fordi du kan ikke være sikker på, at en valg for eksempel, skal vi bare sige, i Nuuk eller Bamyot, kan sikre, at interesserne det bliver tilgodeset op ved Qaanaaq. Og det kan vi sikre ved at vælge, sikre mandat derfra. Okay, men det som er hovedessensen i forslaget, det er netop at flytte magten ud på kysten, hvor I står stærkt. Og det kommer lige her et år før valget, så er det ikke jer, der prøver at lave spillereglerne om her lige kort før, at vi skal til stemmeurnerne igen? Vi skal huske på, selvfølgelig vil vi gerne vinde valget, men vi skal altid huske på, de der har magten, det er vælgerne. Men i den her sag vil I jo så give mere magt til jeres egne vælgere, kan man sige. Det her tal, det er debatoplæg, vi har lavet. Og ud af det her oplæg, der har vi 9 mandater, der kan fordeles ud på det flest stemte. Men det er jo så stadigvæk den samme, at vi kommer til et system, som vil favorisere de store partier, nemlig IA og Siumut. Så de små partier vil lide under det her, men det er den pris, man må betale, hvis der skal være repræsentation af det, jeg hører dig sige. Sådan vil jeg ikke udlægge det. Altså som sagt er spørgsmålet alene, at vi gerne vil sikre, at der er repræsentanter fra Qaanaaq og Ilulissat. Ben P. Christiansen fra Inuit Ataqatigiit. Da valgkredsene blev afskaffet i 1998, der ønskede IA, at der fortsat skulle være valgkredse i Qaanaaq og i Qaqortoormiit. Hvad mener IA i dag om valgkredssystemet? Vi har fortsat den grundlæggende idé og tankegang på det her emne, og vi er tilfredse med det her forespørgselsdebatemne, hvor vi også vil være med til at sikre, at den måde, de yderdistrikter, der har det her manglende mandater, at de bør have repræsenteret på en måde, når de ikke kan, ud fra personlighedsstemmer, ikke kan opnå mandater. Der vil vi gerne være med til at kigge på det, specifikt på Qaanaaq og i Qaqortoormiit. For hvis vi nu kigger på Narsaq ved valgresultatet, der har det opnået 3 mandater ud fra 1.500 indbyggere. Hvorved Ilulissat med 3-dobbelt indbyggere, der har det kun en mandat, der bliver stemt ind i ved valgresultatet. Hvor eksempelvis også Niaqornaarsuk har også fået sikret en mandat. På den måde ser vi tilfreds med den model, vi har, der sikrer meget bredt mandatfordeling, dog uden det her yderdistrikter, der ikke har den direkte mandatsikring. Så I er også klar til at diskutere sådan en vidtgående inddeling, som Siumut nævner som et eksempel her i deres oplæg til debatten? Umiddelbart vil jeg sige, at vi i første omgang vil ikke gå med til den valgkredsopdeling, som Siumut lægger ud med. For vi skal tænke på, hvordan Inatsisartut de arbejder ud fra. Det er jo landhelhedstænkning. Ved at opdele for meget til lokal regioner, der vil det kunne være resultere i, at det enkelte mandater vil fokusere for meget på det regionale problemstillinger i forhold og måske holde tilbage med tankegang. Den skal vi passe meget på. Og den måde, vi arbejder på ved Inatsisartut nu, den er meget tilfredsstillende, indtil vi er. Randi Vestergaard Evalsen, så skal vi have dig på banen. Det er partier som dit, som kan risikere at blive meget klemt af sådan et system her, da man vil løfte spærregrænsen i forhold til, hvor mange der kommer ind, når man deler mandaterne ud i de forskellige kredse. Hvad siger du til det her forslag? Jamen helt grundlæggende, så er det jo helt galimatias det her. Og du har jo selv givet begrundelsen. Det er også der kommer til at lide under det her. Og jeg vil også gerne sige, når man stiller op til valg til Inatsisartut, så er det altså ikke i Qaanaaq eller i Qaqortoormiit. Det her, det er landspolitik, det er ikke regionspolitik. Så hvis man har den forståelse, så skal man måske stille op til kommunalbestyrelsen. Det her, det er landspolitik, og det bør vi satse på. Vi skal væk fra den tankegang, man har med lokal patriotisme. Og så skal du naturligvis også have samme spørgsmål, som Bitse Høgh fik lige før, fordi er det ikke noget, du siger kun for at sikre valg til demokraterne næste gang? Fordi I jo traditionelt står
lidt svagere ude i yderdistrikterne? Det vil jeg ikke sige, fordi når du stiller op til Inatsisartut, som sagt, så har du hele landet. Hvis du kun tænker på dit område, så skal du ind i kommunalpolitik. Det her, det er for hele landet. Og jeg synes, man skal være mere realistisk om tingene og mere ærlig om tingene, og så sige det som det er, at det er til fordel for en selv. Og det synes jeg, man skal være i det her, fordi det er den måde, den er lagt op på. Og det kan man jo se, når man læser det igennem. Det er meget, meget tydeligt. Så jeg synes, at det her de skal diskuteres godt og grundigt, fordi det er til fordel for de store partier. Bitche Høgh, det må du lige svare på. Det her det er lagt fuldstændig til rette til at gøre det et bedre valg for Siumut ved næste valg, som kommer om et år. Der står i oplægget, at I kræver, at naalakkersuisut går i gang med arbejdet. Hvad siger du til det? Jamen altså, det er ikke nogen hemmelighed for nogen i Grønland, at der er urbanisering i gang i de større byer. Og med den udvikling, der er yderdistrikterne i fare for, at der ikke bliver repræsenteret fra deres side. Som sagt, altså vi lever i et enormt kystområde af, kyststrækninger. Og hvordan vi sikrer, at de også er repræsenteret, det er igennem den der demokratiske valgregioner. Ligesom vi har ude på kommunerne, der er det sikret igennem kommunevalget, og det skal der også være til Inatsisartut. Men når vi så kigger på landspolitikken, hvorfor skal en stemme i Qaanaaq være mere værd end en stemme her i Nuuk? Nå, det behøver det jo heller ikke at være. Men altså, vores politik er, at enhver borger i Grønland skal ligestilles. Uanset om du bor i Qaanaaq eller om du bor i Nuuk. Men har vi ikke allerede den ligestilling i dag med, at én stemme er én stemme? Det mener jeg ikke. Fordi når vi snakker om urbanisering, der er demokratiet i fare. Fordi vi samles mere og mere på de steder og glemmer yderdistrikterne mere. For det er det, vi går ind for i Siumut, at der skal være lige vilkår for alle. Rani Vestergaard Evalsen, der skal være lige vilkår for alle? Det synes jeg også, der er. Vi repræsenterer hele landet fra vores parti i hvert fald. Jeg ved ikke, hvordan de andre partier har det, om de går efter deres bydel eller deres område. Det gør vi ikke. Vi arbejder for landet, og det synes jeg, der er flere, der bør gøre i det her land, fordi det er meget, meget tydeligt, at den tankegang om at forsvare sin egen region bliver for tydelig i det her arbejde, og det synes jeg, vi skal væk fra. Vi skal fremad, og vi skal arbejde for landet, og det gør vi ikke ved det her. Vi kommer jeg synes, vi går et skridt tilbage ved det her. Så vil jeg også sige, at det eksempel, de kommer op med her, det er jo også fuldstændig sort. Hvis man kigger på indbyggertallet, så for eksempel her i kommunen Qafqarsuaq, der er der 22.500 indbyggere, også nede i Kujalleq, og så for eksempel en ny kommune, Qeqertalik, der er der 6.500 indbyggere. Her i kommunen Qafqarsuaq, så skal man have 6 mandater, og i de 2 andre 4 hver. Det er jo slet ikke måden, de selv siger på, at man skal repræsenteres alle steder. Det er jo det modsatte af det, de lægger op til. Så jeg synes, de skal gå hjem og så tænke sig en ekstra gang på det her område. Vi skal lige have dig på banen, Ben B. Christiansen. Vi hører her, det er landspolitik, det handler om. Det er ikke lokalpolitik. Altså, Grønland skal fremad. Hvad siger du til det? Jamen, ved Inuit Ataqatigiit, der siger vi det her, vælgernes måde at stemme på meget bredt. Når en by med 1.500 indbyggere kan have 3 repræsentanter, og Tasiilaq også kan have 3 repræsentanter, der synes vi, de er virkelig godt på den måde vælgerne benytte deres stemmeret på. Det er et godt tegn, og det er helt op til det enkelte, om det i det selv vil gerne have kun 1 eller 3. Det er helt op til det enkelte. Det er jo netop fordi, at det afhænger af, hvem der får flest stemmer i dag. Hvis man laver systemet om, så vil man favorisere dit parti og Bitche Høghs parti. Hvorfor er det, systemet skal laves om? Hvis systemet skal laves om, så vil vi fokusere på det her reelle yderdistrikter som Qaanaaq og Iqaluit, som ikke kunne have opnået personlige stemmer nok til at have repræsenteret i Inatsisartut. Der vil vi gerne fokusere på de 2 områder. Ellers synes vi generelt, resten er fint nok. Det er helt op til det enkelte, og det er det enkelte stemmer, der afgør. Og det enkelte andre steder, som Qasigiannguit, de har også en mandat. Qeqertalik kan også opnå, hvis de vil gerne. Inuit kan også opnå flere mandater, hvis de vil gerne. Det er bare den måde, det enkelte stemmer bliver benyttet på, om det bliver benyttet på ud af byen eller ind af byen. Det er der, hvor magten er henne.
Vi hører her, hvis man har den gode politiker, jamen, så skal der nok opnås repræsentation. Hvad siger du til det? Jamen altså, er der nogen af partierne, der er repræsenteret, så er det Siumut. For vi er præsenteret over hele kysten, og det er vi slet ikke bange for til næste valg. Og det der bliver sagt med, at vi har lavet en skæv fordeling. Vi har det her 9 mandater, som vi har foreslået skal være åbne, som kan fordeles. Men det er jo så stadigvæk en meget stor portion af mandaterne, som bliver lagt fast ude i de andre kommuner. 16 mandater uden for Hovedstadskommunen, 6 mandater i Hovedstadskommunen. Så alt andet lige, så flytter du magt fra Nuuk-vælgere ud til nogle andre vælgere. Ja, men altså, det ved jeg ikke, om det er. Fordi i sidste ende skal vi huske på, at det er vælgeren, der bestemmer, hvem der får stemmerne. Og så er det, at hvis vi skal sikre demokratiet på topplan, det er kun os, der kan sikre, at der er demokrati over hele landet. Hvem skal ellers gøre det? Randi Vestergaard Evertsen, det er kun jer, der kan sikre, at der er demokrati over hele landet. Hvad siger du til det? Det vil jeg sige, det gør vi i hvert fald fra demokraterne. Vi går ikke ind og laver lokal patriotisk politik. Vi går ind for landet, når vi sidder i Inatsisartut, og sådan skal man arbejde. Der vil jeg også sige, at nu bliver lige sagt fra Bit til Hø, vi er jo repræsenteret i hele landet. Ergo er det dem, der vinder den her sag. Og det synes jeg er fuldstændig hul i hovedet, at man kan stå og sige det på åben skærm. Fordi det der forslag, det er til fordel for Siumut. Og det er jo en erkendelse, man står og siger her. Og det er et tab for demokratiet, vil jeg sige, fordi man arbejder for sig selv. Sidste uge, der havde vi om partistøtte og frirejser, og nu har vi det her forslag. Det er jo... Jeg ved ikke, hvad man skal sige. Det her, det er jo til at grine af, vil jeg sige. Den skal du lige have lov til at svare på, så bliver det sidste bemærkning. Ja, altså, jeg vil gerne have lov til at forsvare det med, at vi tilgodeser de yderdistrikter, som vi arbejder for. Altså, helt modsat, hvad demokraterne det vil. I vil jo gerne lukke bygder, hvis det var muligt for jer. Men vi beskytter netop yderdistrikterne med det her debatforslag. Så skal det være ganske kort for Randi Vestergaard Evertsen. I vil lukke bygderne. Den skal du lige kort komme tilbage på, så vil det tør for tid her. Vi vil aldeles ikke lukke bygderne, og det har vi aldrig nogensinde haft som mål. Det vi siger nu, det er, at I arbejder for jeres eget parti. Og det har du lige erkendt, og det synes jeg, I bør kigge på igen, fordi det der forslag, det ødelægger samfundet. Godt. Det blev det sidste ord i Sumasofik for i aften. Jeg er sikker på, at debatten den vil fortsætte. Ja. Det var altså, hvad vi nåede i denne omgang af Sumasofik. Tak til gæsterne, tak fordi I ville komme. Og programmet er tilbage i næste uge kl. 20 på grønlandsk. God aften og på gensyn.